mystikpisse og løse, jeg er fandme træt af det. Lukas! Ja? Er du fandme redigeret? Ej, der går lige noget til nu. Nick, hvorfor er det, du altid så langt til at redigere? Altså, de lader vente 3 timer. Ej, altså. Jo, jeg har sgu da, mand. Du så lov til at redigere. Du fyrer. Du er ikke med en musisk smattepatte, mand. Ja. Jeg kan få kendt til det. Kendt, jeg kan redigere bedre end dig, sikkert. Hvad mener du? Altså. Ja. Du fyrer. Gå hjem med dig, mand. Der... Ja, altså, du er i mit hus. Nigga trash. Jeg har fandme ikke været en Lukas, mand. Jeg har fandme ikke været en Lukas, mand. Jeg får bare kændelse og rådgør. Lukas skal bare ikke finde ud af ingenting, mand. Pæs, mand. Jeg glemmer ikke nok. Altså, du kommer ikke til at kunne få nogen views uden mig alligevel. Hvad siger du, bror? Hvad fuck mener du med dem, man? Altså, hvad vil du? Hvis os? Ja, så kom. Åh, hvad laver du, man? Søst. Åh, men helt søst, hvad fuck laver du? Fuck, det er det, bror. Mushi, hallo? Mushi, ja, tak fordi I så med. Jeg er stadig blød, ja. Så skal det, jeg var.